kender I Kahneman-system 1 og 2? At der er ikke nogen, der har læst det. Vi starter med system 2. System 2 er virkelig der, hvor vi er rationelle, hvor vi tænker langsomt, hvor vi analyserer, hvor vi logisk når frem til en eller anden løsning. Og det er der, hvor hjernen arbejder langsomt, og hvor vi bliver mega trætte. Så i virkeligheden er vi meget mere interesserede i at være ude i system 1, hvor tingene kører mere på refleks, kører med alle vores ting, som vi plejer at gøre, det er ikke svært. Altså Kahneman viede sit liv til at forske i det irrationelle menneske. Og han siger, vi tror ofte, altså vi elsker at være i system 1, det intuitive tankesæt. Og vi tror ofte, at vi handler ud fra system 2. Det er rationelt, det er analytisk, det er fornuftsbetonet, hvor vi i virkeligheden